Goddag, jeg hedder Christine, og jeg tilbyder spanskkurser. Jeg har flere forskellige niveauer, og jeg har mulighed for at tilpasse mine kurser til elevernes behov og ønsker. Jeg har jo sådan forskellige kurser, jeg kan tilbyde på forskellige niveauer. Jeg tilbyder kurser for nybegyndere, hvor man får en flyvende start, og det er et niveau, der er designet til de mennesker, der aldrig har lært spansk før. Vi starter med at fokusere på de grundlæggende ordforråd, udtale, simple sætninger og lidt grammatik, så du ret hurtigt kan begynde at kommunikere på spansk. Der vil ofte være fokus på spansk til rejsebrug, hvordan man gør, når man er på restaurant, det vil sige, hvordan man bestiller og betaler, hvordan man handler ind i butikker, tøjforretninger, hvordan man handler ind på markeder og lignende. Der vil også være fokus på, hvordan man sådan lærer at få sagt, hvad klokken er. Der vil være noget omkring, hvordan man siger omkring vejret, vejrudtryk og des lignende. Sådan helt almindelige, grundlæggende ting, som man har brug for, når man rejser i Spanien. Der vil også på nybegynderkurset være mulighed for at lære noget omkring det der med, hvordan man rejser, rejsegloser, hvis man skal fra A til B, så man sådan relativt hurtigt bliver selvhjulpen. Jeg har også kurser for begyndere, hvor man har lidt ordforråd med sig i bagagen. Så her på begynderniveauet, der arbejder man videre med det grundlæggende kendskab til spansk. Det er en videreudvikling af nybegynderholdet, men hvor man har lidt ordforråd og lidt grammatik med sig. Så derfor kommer man til at arbejde videre med at udvide ordforrådet, og man arbejder med basal grammatik, så du kan føre simple samtaler og forstå grundlæggende tekster. Jeg har også kurser for let øvede, hvor man arbejder videre med jeres spanskfærdigheder til at tale sproget. Og det er kurser for folk, der allerede har det grundlæggende niveau på plads i spansk. Her kommer vi til at arbejde med lidt mere komplekse sætninger. Vi kommer også til at forbedre grammatikken og arbejde videre i dybden med den. Og man begynder at introducere mere udfordrende tekster og samtaleemner. Jeg tilbyder også kurser for øvede, hvor det mere handler om, at man bliver sådan perfekt og kommer til at arbejde med at gøre sætningerne korrekte og mere sådan perfekte. Det vil sige, det er et kursus for dem, der allerede har en solid forståelse af sproget, hvor alt det grundlæggende er faldet på plads. Vi arbejder med at finpudse grammatik, udvide ordforrådet betydeligt og arbejder intensivt med både skriftlig og mundtlig kommunikation. Jeg kan også tilbyde konservationstræning, hvor det handler om at samtale. Det er for dem, der er meget avanceret og ønsker at tale spansk med selvtillid og præcision. Vi fokuserer på at blive flydende og kunne levere en naturlig samtale om forskellige emner, kulturel forståelse og korrekt udtale. Vi kan også komme til at arbejde med historiske og sådan mere samfundsmæssige emner. Det er et niveau, der er ideelt, hvis du ønsker at forbedre dine evner til at føre dybe og meningsfulde samtaler på spansk. Hvert niveau er designet til at matche dine individuelle behov og mål, og jeg er her for at støtte og lære dig så meget som muligt på den tid, der er til rådighed. Uanset hvor du starter henne, vil vi sammen sikre, at du gør fremskridt og får mest muligt ud af din læring. Jeg er meget villig til at tilpasse min undervisning det behov, som du har som elev, og uanset hvad du vælger af kursus, så vil grammatik være en naturlig del af kurset. Og det sker, fordi man på sigt skal kunne være selvhjulpen og kunne udtrykke sig selvstændigt på spansk ud for de ønsker og behov, man har. Så grammatikken, den slipper man ikke for, men den skal jo være med til at støtte og underbygge jeres læring og hjælpe jer til at blive selvstændige og kunne gebærde jer på et godt spansk, uanset hvilken situation I står i.
Andre oplysninger. Som udgangspunkt er mine kurser designet til at vare 10 mødegange på 90 minutter. Jeg er villig til at imødekomme forskellige behov, så hvis du eller I har brug for at mødes 2 gange om ugen, så er jeg med på det. Hvis det er 3 gange om ugen, er det fint. Hvis I hellere vil have et kursus, der var, hvor vi har mødegang 1 gang om ugen, så er det også fint med mig. Hvis I har brug for mere end de 90 minutter ad gangen, er det der også en mulighed for at kunne finde en løsning på det. Kort sagt er jeg interesseret i at imødekomme jeres behov som elever, så I skal endelig ikke tøve med at tage kontakt, da jeg gerne tilpasser mine kurser, jeres behov og ønsker. Så er der lidt om min baggrund. Jeg er uddannet cand.mag med hovedfag i spansk. Jeg har undervist i spansk siden 2006, hvor jeg startede med at have begynderhold på aftenskole, og jeg har undervist i gymnasiet i spansk siden 2008. Jeg er pædagogikum i faget, så jeg ved også, hvordan jeg skal undervise i det. Hvis der er nogle spørgsmål, eller I ønsker mere viden om mig eller min undervisning, så skal I endelig bare tage kontakt til mig. Mine kontaktoplysninger ligger i Superproof i forbindelse med mine annoncer.